Jeg vil fortælle jer lidt om SENS i kombination med 5-2-diæten. Og jeg vil sige til jer, at det her, det kan godt være, det slet ikke er aktuelt for jer, men det kan også godt være, det bliver aktuelt for jer. Det her med at køre sådan nogle faste kurer og sådan noget, det er ikke sikkert, at I er til det, men I skal i hvert fald vide, hvad det drejer sig om, og hvordan I kan gøre det, hvis I ønsker at gøre det. Så det er det, jeg vil fortælle jer lidt om i dag. Jeg vil først høre, er der nogen af jer, der har prøvet 5-2-diæten? Nej. Her til formiddag var det faktisk en fjerdedel af dem, der var på hold, der havde prøvet det, og der var omkring 16 til formiddag. Ja. Der var alligevel nogen, der havde nogle erfaringer med det. Vi er ikke meget godt faste. I er ikke meget godt faste. Nej. Og hvorfor er det lige, at I ikke er meget for at faste? Vi er jo så sultne. Ja, lige præcis. Det her det er nemlig rigtig meget med sult at gøre. Og jeg vil faktisk starte med at sige, at en af de positive bivirkninger ved fasten, det er, at man kommer til at kende sin sult. Og det synes jeg faktisk er positivt. Det kommer vi lidt tilbage til. Så lad os sige her, at man lærer sig kende. Man lærer sin sult at kende, ikke? Og det er altså positivt. Man slipper nemlig for at gå og småspise hele tiden. Og man finder ud af, at selvom man er sulten, når man ikke får noget at spise, jamen, så dør man ikke alligevel. Jeg vil også lige hurtigt indskyde, at alt det her med faste, det er noget, man gør, hvis man ellers er sund og rask. Hvis man har en diabetes 2 fx, så skal man være lidt varsom med det her med faste. Det kommer vi nok også ind på undervejs. Det, der ellers er positivt ved faste, det er jo, at man kan risikere at tabe sig. Det er jo ikke det værste. Er ikke også? Jeg sætter en lille smile bagved. Og det gør jeg, fordi det her med faste, det er i bund og grund, så er det ikke så meget det her med vægttab, der er fokus på. Men ved at man faster i en eller anden form for system, det kan give nogle sundhedsmæssige fordele. Her tænker jeg på, at det her viser ved nogle typer forskning, nu er det ikke lige præcis 5-2, men faste forskning har vist, at hvis man går ind og faster og bliver lidt sulten og stresser cellerne lidt til at gå i forsvarsposition, så kan det faktisk gavne ens hukommelse. Så dem, der har Alzheimer's, de kan have en fordel af at faste. Så det er noget med en bedre hukommelse. Der er også noget med blodsukkeret. Når man faster, så vil I formentlig også tænke, ej, mit blodsukker det bliver bare så lavt, og det kan jeg slet ikke, det er jo meget farligt, ikke? Men man kan sige, at ens blodsukker bliver aldrig lavere end ved faste. Og hvis man ellers er sund og rask, så bliver det heller ikke for lavt. Men det er klart, at man måske i starten har svært ved at håndtere den sult, der opstår. Man kan godt blive lidt svimmel, få lidt ondt i hovedet den første gang, man faster, men det kommer man så egentlig rimelig hurtigt over, hvis man bliver ved med at gøre det i et vist system, så bliver det nemmere og nemmere at faste. Men det, der sker, når man faster og hele tiden går ind og egentlig lader blodsukkeret få ro, og fordøjelsen den får ro, det er, at man får en forbedret insulinfølsomhed. Med andre ord, sådan så I måske kan forstå det, så betyder det, at ens krop bliver bedre til at håndtere de sukkermolekyler, man prøver ind. Det kan man også gøre ved f.eks. at motionere. Det hjælper også på insulinfølsomheden, eller ved at spise en fornuftig sammensætning af sin kost, hvor man ikke påvirker blodsukkeret hele tiden. Så der er nogle forskellige veje, men faste ser også ud til i hvert fald at være en af vejene. Så kommer vi til det her med, hvad faste kurer egentlig er for noget. Og der vil jeg skrive her, faste kurer.
se, det hedder en 5-2-diæt. Man kan sige, kur og diæt, det læner sig meget op i hinanden. Og man også understreger, at hvis man går i gang med sådan noget her, for at det skal være fornuftigt, og for at man drager nytte af det i lang tid, så er det jo en livsstilsændring. Så er det noget, man bliver ved med at gøre. Ikke? Men man kan jo også faste sådan lige, når det passer ind. Og det er det, jeg gerne vil lære jer. Men 5-2, hvad betyder det egentlig? Er der nogen af jer, der ved, hvad 5-2 står for? Ja, man faster 2 dage. Ja. Og så spiser man almindeligt hjerne. Ja. Okay. Det er rigtigt. Det betyder, at man faster 2 dage, og man spiser normalt. Og det vil jeg gerne sætte i situationstegn her. 5 dage om ugen. Men der skal lige et ord mere på, fordi ham, der har udviklet 5-2-kuren, han hedder Michael Mosley og er en engelsk læge. Og han har lavet 5-2-kuren på den måde, at han siger, jamen, for at det er overkommeligt, for at folk kan blive ved med at gøre det, det er i hvert fald hans tese, så let faster man 2 dage om ugen. Ikke nogen 300 kalorier til en anden time. Man siger, som kappet over en kamp, så siger man 500 kilokalorier for kvinder, og 600 kilokalorier for mænd. Per fastedag, eller? Per let fastedag, ja. Så det er det, man kan få på en let fastedag. Hvis man skal gøre det meget, meget simpelt for sig selv, så kan man faktisk gøre det, at man bare faster. Så får man ingenting at spise i 2 dage om ugen, og man får normalt kost 5 dage om ugen. Det er også en anden måde at gøre det på, men så er det rigtig faste. Men jeg skriver lige let faste, fordi det er rent faktisk det, Michael Mosley lægger op til i 5-2-bogen. Og så skal være 2 dage i træk, eller? Nej, ikke nødvendigvis. Der er også nogen, der mener, at det slet ikke er godt. Han mener selv, at det gerne skal være 2 uafhængige dage af hinanden. Det kunne fx være mandag og lad os sige torsdag. Og det er fordi, det er i ugedagen, og det er der, hvor folk typisk arbejder og har travlt. Så er det lettere at have en let faste dag på de dage, end det er en lørdag. Eller en søndag, hvor vi gerne vil holde weekend og slappe af og hygge os, ikke? Mandagen er lige med lort, ikke? Så kan vi lige så godt også lade være med at få noget spise, ikke? Så det er en lort dag. Jeg vil gerne sådan helt konkret lære jer, hvad det her det betyder. Og det har jeg lavet sådan en lille schema til her. Hvis I nu skulle spise efter sans, så spiser man efter en vis fordeling, og man spiser 1, 2, 3 gange om dagen i de her spisekasser. Så hvis nu søndag det var sådan en helt normal dag, så ville vi have 1, 2, 3 måltider den dag. Hvis vi nu sagde, at jeg vil gerne kombinere sense og 5-2, og jeg vil i øvrigt gerne bare faste, så vil det være en god idé, at man lad os sige, at vi spiser kl. 17.30, og vi slutter måltid kl. 18. Og så stopper man med at spise søndag aften. Så vågner vi mandag morgen, og hvis man så ellers faster, jamen det eneste man gør, det er, at man får noget at drikke, og det skal være noget uden kalorier i. Noget, der ikke påvirker blodsukkeret. Og det er f.eks. vand, te, kaffe. Kaffe uden mælk, fordi mælk det er også der er mælkesukker i mælk, og det får også blodsukker til at stige, og der er kalorier i. Der er også nogen, som får en Pepsi Max, men det er så op til folk selv, om de vil have noget sodavand uden kalorier i. Ikke? Pepsi Max, alt hvad der er sødt, men kunstigt søde, det kan også give en eller anden form for trang til noget ekstra sødt og gøre fastedagen svær. Men for nogen, der påvirker det dem slet ikke, og de synes endda, det er nemmere, når de må få noget Pepsi Max i løbet af dagen. Og der vil jeg bare sige, det er op til jer selv at finde ud af, hvad I er til. Men det er det, man får. Og så vågner man tirsdag morgen,
Lad os sige, at man vågner og spiser klokken. Vi er helt vildt sultne. Men så kan I se, så faser man faktisk fra klokken 6 søndag aften til klokken 6 tirsdag morgen. Og hvor mange timer er det? Det er mange. Det er rigtig mange timer, ja. De må være 36. Det er 36 timer, ja. Det er rigtigt. Og det er også det, der hedder 36-0. Man faster 36 timer for 0 kalorier, ikke? Det er jo sådan super nemt at gøre, i hvert fald, hvis man sådan lige kigger på det sådan, nej. Så er problemet bare, at hvis I starter ud med det her, så er det rigtig svært at gøre. Det her, det er noget, som man kan øve sig lidt på, ikke? Sådan der. Så det var det, der hedder 36-0. Det er, hvor man virkelig faster. Så går vi lige tilbage til let faste igen. Det, der er lidt mere overskueligt. Igen, man stopper med at spise søndag aften, og så mandag. Hvis det er nu den aller første fastedag, så kan det godt være, at henad ved 12-tiden, så begynder man at være rigtig sulten, ikke? Så lad os nu sige, at og vi siger klokken 10, der bliver I rigtig sulten. Hvor mange timer er det så? 14. 16. Det er 16. Klokken 10, der får man noget at spise igen. Så har man fastet i 16 timer. Der er noget forskning, der tyder på, at for kvinder, der hedder det 14 timer eller mere, og for mænd, der hedder det 16 timer eller mere i et stræk. Det har en eller anden form for gavnlig effekt. Så man kan sige, hvis I er den typen, der vågner om morgenen og ikke er sultne, jamen så kan det godt være, at I uden I egentlig tænker over det, faster måske 14, 16, 18 timer, ikke? Og det faktisk giver jer en gavnlig effekt, uden I tænker over det. Fordi blodsukkeret er for ro. Og jo længere I trækker måltidet, jo mindre bliver jeg spise vinduet i løbet af dagen. Og det gentager sig så igen, dag efter dag. Det kan det godt gøre. Og det er helt fint at gøre. Så det er bare lige værd at forstå det her med, at et langt stræk, hvor I ikke spiser, det kan rent faktisk have en gavnlig effekt. Men I spiser noget her. Lad os sige, I spiser 200 kilokalorier. Ikke? Så skal man sådan sidde og kigge i nogle tabeller og regne og frem og tilbage og sige, så nu har jeg fået 200 kilokalorier. Så kører vi lidt videre her. Klokken 16 for eksempel, siger du, nu er jeg sulten igen. Jamen, så spiser jeg lige 100 kilokalorier. Nu er jeg frem med tabellen igen og finde ud af, hvad man kan få, ikke? Og så når familien spiser sammen her klokken 19, jamen så får man som kvinde de sidste 200 kilokalorier. Så kan I godt se, så har I fået 500 kilokalorier hen over dagen. Og hvis det er en mand, så kan man få 300 kilokalorier hernede, ikke? Yes. Og det her, det er en let faste dag. Men hvis det nu skal være sådan mere effektivt, så kan man gå ind og sige, jamen det måltid her, når man i hvert fald har vendt sig til det her med let faste, det måltid her, det har man godt af at trække så lang tid som muligt. Det er der flere grunde til. Og den første er, at så bliver fasten jo noget længere. Ikke? Og jo længere fasten er, jo længere tid får blodsukker ro, og jo mere effektiv er fasten faktisk også. Så lad os sige, det er jeres tredje faste der, og I bliver rigtig gode til det her. Så faster man måske frem til, lad os sige, at vi skal faste i 24 timer. Hernede fra og herop til. Hvad tid spiser I så første gang? Klokken 24. Hvis det er 24 timer. Ja.
betyder, at så har man faktisk haft 24 timers fast. Og når det er klokken 18, når man spiser sammen med familien, så kan man jo lige så godt konsumere de 500 kilokalorier. Sådan der. Og så stopper man med at spise, og så faster man igen til næste morgen, og så får man ellers 1, 2, 3 måltider. Den her måde at gøre det på giver den længste faste og den mest effektive, det mest effektive 5-2 let faste mønster. Og det gør det fordi, at I kun får ét måltid, I generer kun blodsukkeret én gang om dagen, og ellers så faster I resten af tiden. Og det er også det, som virker bedst i praksis, siger de fleste, som gør det her. Inklusiv mig selv. Jeg er også en af dem, hvis jeg havde fået noget at spise her kl. 10, puha, så bliver jeg hurtigt sulten igen. Men over tid har jeg fundet ud af, at jo længere tid jeg trækker mit måltid, og gerne til aften, jo lettere er det, faktisk. Og så får man også et pænt godt aftenmåltid. Der er andre, de har det altså bedst med at spise frokost og aften, og holde sig til de 500. Men så bliver fasten bare ikke så lang. For det hele hånden i det her med fastekure, det er altså længden af fasten, og ikke hvor meget I spiser. Ja. Hvis vi nu fornøjes med stadigvæk at spise et måltid, og så tager den kl. 14, vil man så ikke få gavn af det sidste stykke til om tirsdagen igen, at den igen er lang fra kl. 14 til kl. 06? Det vil den. Men jeg kan ikke svare dig, om det er bedre at have to lange, eller en der er lidt længere. Det er lidt længere. Altså, dem som forsker, de vil sandsynligvis påstå, at det, at du tager dem i en længere stræk, er bedre. Ja. Så spring helt over den, det er godt. Og spring over den er helt godt. Ja, lige præcis. Ja. Men der, hvor jeg gerne vil hen med alt det her, det er, at det er jo besværligt at tælle kalorier i os. Det er besværligt at sidde. Det kunne jeg selv huske, da jeg skulle i gang med det her. Puha, og hvor mange kalorier er det ene og det andet, og nu ramte jeg ikke lige 500. Gør det så meget, eller hvordan det ledes. Og der vil jeg sige til jer, at de her tal her, de er altså taget sådan, stik en finger op i luften og sige, det her det er sådan gennemsnit. For en normalvægtig kvinde og en normalvægtig mand. Det er taget ud fra et energibehov. Lad os sige, at det er en kvinde, som vejer 65 kilo. Jamen, for at hun holder vægten, så skal hun sandsynligvis spise omkring 2.000 kilokalorier samlet set på en dag. Så har Martin Moltegående sagt, at det er det, hun skal have på en normal kostdag. Der skal hun have omkring 2.000 kilokalorier. Og på en let faste dag, der skal hun kun have en fjerdedel af de kalorier. Ergo bliver det 500 kilokalorier. Men hvis vi har en kvinde, som vejer 100 kilo, så kan det godt være, at hun rent faktisk skal have 3.000 kilokalorier. Og så skulle hun have en fjerdedel af de 3.000 kilokalorier om dagen. Det vil sige, at hun kan jo komme op på, hvad bliver det? 750 kilokalorier i stedet for de 500, ikke? Og derfor så findes der sådan nogle beregninger på nettet, hvor man kan gå ind og beregne, hvad er mit energibehov, og hvor meget kan jeg få på en lidt faste dag. Og så skal man jo bare lige sådan tænke på, at jo tyndere man bliver, slankere og lettere, jo mere falder energibehovet, og så må man kompensere for det over tid. Ikke? Det er også derfor, at Martin Moseley har været inde og sige, for dem, der ikke gider spekulere på det, så holder jeg bare til 500 og 600 kilokalorier. Men det betyder jo også, at de 500, det er jo ikke 500,00, men det er altså lidt ligegyldigt, om man får 300 kilokalorier den ene dag eller 700. Så det er ikke kalorieantallet, der som sådan er 100% afgørende for, om det her bliver en succes eller ej. Og det betyder også, at man kan lige så godt bruge sens-tallerken-modellen til at bygge sine måltider op med, i stedet for at sidde og tælle og regne
på faste dage også. Det der er at sige til alle de her beregningsværk og sådan noget, det er, at man kan simpelthen, hvis I kan slippe alt den der kontrol og bare stole på jeres egen intuition, så vil I kunne gøre det her super nemt. Og det vil også virke. Det eneste, der er at sige til, det er, at når man så spiser en normal kost, I spiser jo 1, 2, 3 måltider om dagen, så skal man ikke være bange for at spise fuld mængde. Og fuld mængde, hvad er det? Hvis vi lige prøver at repetere den her sens-til-lærne-model. Hvor mange håndfuld grønt kan I få? Ja. Så det er 1-2. Jeg sætter lige 2'erne i parentes. Fordi det betyder, at det er 1-2 håndfuld grønt, ikke? Er det ikke lige meget, om det er stegte eller kogte grøntsager eller rå? Ja, der skal din fornuft komme ind. Fordi hvis du spiser meget salat hele tiden, ikke, så vejer det jo næsten ingenting, og så kan du jo få en ordentlig bjerg, kan man sige. Det skal fornuften i hvert fald kunne sige, jamen, det vejer ingenting, jeg skal i hvert fald have 2 store håndfulde. Hvis du spiser ovenbagte rødfrugter, de vejer jo noget mere, så skal din fornuft sige dig, jamen jeg kan godt få 2 håndfulde, men det skal ikke være med sådan en top på, ligesom når det er salat. Så skal det være med sådan en moderat top, ikke? Så det er der, jeres egen fornuft skal komme ind over. Så i princippet er det ligegyldigt, om de er kogte, stegte, most eller hvad det er. Det er din fornuft, der ligesom bestemmer. Så har vi det, jeg kalder for håndfuld 3. Den kan vi få 1 af. Og det er proteinerne, ikke? Kan I lige fyre dem af? Kød, fisk. Ja. Kød, fisk, æg. Og ost, ja, mager ost, det er bælfrugt. Mager ost. Skaldyr. Går næsten hen om fisk, ikke? Yes. Og så har vi vores kære fedtstof, som så mange er bange for. Men det skal I ikke være. 1-3 spiseskefulde, ikke? Og det er? Olie. Smør. Fløde. Fløde. Fed mayonnaise, ja. Det er nødder. Mandler. Kerner, ja. Mandler, går noget nødder, ja. Sådan noget som avocado. Og meget andet, ikke? Den sidste håndfuld hernede, det er den, der er valgfri. Og hvad er det? Kartofler, pasta, pølse. Yes, det er rigtigt. Det er stivelse. Det er kartofler, pasta. Ris, brød og frugt, yes. Sådan der. Udover det, så har I 3 dl mælk til hele dagen at gøre godt med. Det er altså også af 38 skyer, og det ellers har. Og I har altid 2 spiseskefulde dressing til hvert måltid, til lige at komme på. Det er 2 spiseskefulde dressing, det giver ikke særlig mange kalorier. Så det er der altid plads. Så hvis vi nu spiser alt det hele her på en tallerken, og jeg kigger lige rundt i forsamlingen en gang, hvis vi nu tager jer kvinder, der sidder her, så vil I max ende på 1800 kilokalorier på en dag, hvis I vælger det hele. Altså en håndfuld kød, 2 håndfuld grønt, 3 spiskefulde fedtstof, en skive brød, måske 2 spiskefulde dressing og et glas mælk til. Så vi ender deroppe. Det vil sige, at I vil få 1800 kilokalorier på en dag. Hvis vi lige kigger heroppe tilbage igen, så er det jo sådan, at en normal kost, den skal gerne repræsentere det, som man har behov for. Sådan så man ikke går og er sulten de dage, hvor man så ikke let faster. Så det man gør, det er, at man kigger herop, så tænker man, jeg giver den bare lige en lille skive avocado mere. Jeg fylder lidt ekstra pesto på. Eller jeg tager en lille smule mere kød. Og på den måde, så kommer man en lille smule op i kalorier, ikke også? Det er de gode steder at gøre det. Man kan selvfølgelig også sige, at jeg spiser en skive brød mere. Men det vi prøver på her, det er at reducere kulhydraterne, man får hernede fra, trods alt. Så det vil være bedre at sætte ind
herop i nogle ekstra kalorier. Så når man bruger sense til 5-2, så kan man spise, hvis vi lige prøver at dividere det her med 3. 600. Det giver 600 kilokalorier. Så det svarer næsten til et normalt måltid. Per? Ja. Ja. Og derfor er det så nemt at sige, hvis I gerne vil kombinere sense og 5-2, jamen så holder I jer bare til et måltid. Og så kører I lidt fast. Om I rammer lidt ved siden af, om I rammer 400 kilokalorier eller 700, det er ikke det, der betyder noget. Det, der betyder noget, det er, at I rent faktisk faster i en vis periode. Ikke? Man kan også vente om at sige, hvis man gerne vil prøve det her, og man bliver virkelig sulten til frokost, jamen så gør I bare det, at I spiser et halvt måltid. Så I tager en håndfuld grønt, en halv håndfuld kød, en til to spiseskefulde fedtstof og en halv skive brød. Og så er I sådan nogenlunde på de kalorier, I skal have. Man kan jo også bare vælge. Og lad være med at spise. 2 dage om ugen. Og så må man gerne spise fuld mængde her, og endda komme lidt ekstra lækkert på, hvis man laver en bearnaisesauce, lige komme lidt mere sauce på, ikke? Men ellers så hold en god fordeling. Og det er også derfor, jeg skriver det her med normal kost i citationstegn. Fordi hvad er normal kost? Hvis man vejer 20, 30, 40 kilo for meget, og man har sat sig for at tabe sig med sådan en 5-2-diæt, så kan det godt være, at i starten så går det rigtig godt. Men når man kommer længere hen i forløbet, måske har tabt 10 kilo, så går man i stå. Og hvordan skal man så komme videre? Jamen, der er kun et at gøre. Det er at kigge på sin normale kost og få den på plads. Så prøver man at kombinere med 5-2, og det ved man godt, hvordan man gør. Nemt, ikke? Jeg starter med et halvt måltid 2 gange om dagen, eller et helt måltid 1 gang om dagen. Og så ellers, når I står op, så spiser I 1-2-3 måltider igen. Og man gerne en lille bitte smule mere på, det kan man godt tillade sig. Og man taber sig fint derudaf, ikke? Hvis man så går i stå igen, så er der ikke andet for, når man prøver at kigge på, at nu er nødt til at skære lidt mere ind til benen. Jo lettere I bliver, ikke lavere, men lettere I bliver, jo mere skal det skæres ind til benet. Både egentlig på den lette faste dag, og på normalkostdagen. Men det er, hvis man er gået i stå. Hvad siger I til? Ja. Sådan, jeg skal først lige have sens. Ja. Jeg skal først lige have den der tallerken helt ind i hovedet. Den her tallerken, den er nemlig rigtig vigtig også, fordi så er det, at du får den her på plads. Og det er ikke sikkert, at man nogensinde når ud, hvor man kunne tænke sig at gøre det her. Men jeg synes bare, det er rart for jer at vide, hvad er det her for noget, det her med faste. Ikke? Der er også noget, der hedder 6-1, for eksempel. Hvad er det så, tror jeg? Ja, det er, når man nu kommer, hvis man er rigtig god til det her, forstår det her, gør det rigtigt og kommer ned i vægt, og man kommer til at veje det, man gerne vil, og nu ønsker jeg faktisk ikke at tabe mig mere, så kan man gå over og sige, så på 5-2, så kører jeg normalt kost 6 dage om ugen og har en let faste dag 1 dag om ugen. Så det er sådan en vægtvedligeholdelse. Det kan der være meget god idé i. Jeg gør det faktisk ubevidst. Sådan en dag som i dag, der har jeg kun fået 1 måltid indtil videre. Og der skal ikke meget til, før at jeg kunne gå i seng i aften uden at spise noget som helst. Det kunne jeg sagtens gøre. Så ubevidst bliver en tirsdag ofte en let faste dag for mig, uden at jeg egentlig planlægger det og tænker på det med. Men nu fordi jeg lige har snakket om det, så kan jeg godt tænke, jeg går bare i seng uden at spise noget. Så har jeg haft en let faste dag, ikke? Men jeg har bare spist efter min sult, og det er også derfor, at jeg synes fastekur er interessant, og det er fordi, at man lærer sin sult at kende. Og så kommer alle de andre gode ting bare oveni. Ikke? I ved også godt, hvad 36.0 betyder nu. Det
Det betyder bare, at vi faster i 36 timer uden nogen kalorier. I ved også, hvad 24 måneder betyder. Det betyder, at man faster indtil der er gået 24 timer, så får man et måltid. Og så faster man igen til næste dag, eller det kan man i hvert fald gøre. Ikke? Mange af jer praktiserer måske endda 16-8 uden at være klar over det. Især er tit. Det betyder, at man faster i 16 timer, og man spiser. Det er det kl. 10. Ja. Ikke også? Og så spiser man egentlig kun de næste 8 timer, måske 3 måltider. Det er det, der hedder 16-8. Man har 16 timers faste, og man har et spisevente på 8 timer. Det er i sig selv et godt fastemønster også. Der giver man blodsukkeret ro, og man har et spisevindue, hvor man spiser. Så det kan godt være, at I gør nogle af de her ting her ubevidst egentlig. Uden at bare sætte nogle ord på, ikke? Ja, den kender jeg i hvert fald lidt, synes jeg. Lige nu, når du snakker om den, der er 16 år. Det er også, at mange kommer til mig og siger, jamen, vi har jo lært, at vi skal spise 6 gange om dagen. Vi har lært, at vi skal ikke springe morgenmaden over. Så der er rigtig mange af de her ting, der er i omløb fra, hvad skal man sige, gamle levn. Og det gør de her fastekur i hvert fald kål på, ved at bevise det modsatte. Det er ikke nødvendigvis sådan, man skal have morgenmaden. Men der, hvor jeg vil hen, det er at lære jer, hvad normalt kost er. Og så vil jeg også gerne lære jer, at hvis I gør det her, så er det jo ikke en donut eller en eller anden kage, eller en sodavand og en hotdog, I skal spise, vel? Så er det fornuftig kost, uanset hvad. Det sidste, jeg også vil sige, det er, at der er nogen, de praktiserer det her 5-2, på en meget stringent måde. De kigger på, hvis man er kvinde, så siger de, jeg kan få 500 kilokalorier. Så begynder man at spekulere lidt i det. Så slår man op i nogle tabeller, så finder man ud af, at man kan spise, bare for at tage et eller andet, 10 sodavandsis. Sådan fordelt hen over dagen. Ikke? Så kan man så begynde at regne ud, at jeg kan få en hver time. Så kan man godt glæde sig til det. Men så ryger nogen hele den her idé med faseperioden i væk. Og man giver heller ikke insulin ro, men det flyver sådan op og ned, hver gang man har spist en sodavandsis. Og så bliver det faktisk også rigtig svært at gennemføre det her. Fordi man går hele tiden, snart blodsukkeret falder, så får man lyst til noget mere og bliver sulten. Der er jeg altså bedre hjulpet af, og kun at holde jer til de 2 måltider, eller til det ene måltid. Det er simpelthen meget, meget nemmere at praktisere, når man ikke generer blodsukker på den måde. Det er jo altså også sådan, at insulin er sådan et fedtlærende hormon. Hvis det hele tiden bliver ved med at holde højt, så bliver man også rigtig god til at tage og lære ind på plads. Så i virkeligheden så er den her faste, hele tankegangen, den er meget afhængig af også, hvis man skal have succes i hvert fald, at man skærer ned på kulhydraterne. Og hvad hedder det sådan på et meget fancy engelsk sprog? Low carb hedder det. Så det man har fundet ud af, det er, at faste virker bedst, hvis man low carber. Det er fordi, det gør simpelthen livet nemmere for en. Og igen så er det så simpelt med sense, at hvis I gør det her, så low carber I automatisk i forhold til en almindelig dansk kost. Så I skal slet heller ikke tænke over det her, det gør I. Men hvis man gerne vil optimere, det her er også skrevet i bogen, hvis man gerne vil optimere sit vægttab, så sparer man håndfuld 4 væk. Det er det her, de fleste kulhydrater ligger. Så nøjes man med en kost, der består af grønt, proteiner og fedtstoffer. Man skal bare lige huske på, at når man fjerner noget mæthed, så må man gerne putte noget mæthed ind de andre steder. Og så kan man i hvert fald sørge for at få 2 håndfuld grønt, eller man kan sørge for at få 1,5 gange protein, ikke?
en halv håndfuld, og man kan sørge for i hvert fald at få 3 spiseskefulde fedtstof. Og i hvert fald 2 håndfulde grønt. Måske endda 3. Men man skal også passe på, at man ikke overspiser. Så det er super nemt at køre 5-2, hvis I kan det her med sens. Fordi alle forudsætningerne er faktisk sat på forhånd, og I behøves ikke engang at tælle kalorier hverken på fastedagen eller på spisedagen. Så det er sådan set det.